Hvorfor er du her i dag? Jamen, vi har en mangeårig tradition for at stille op til VFF's fantastiske indendørsstævne. Mm. Samtidig så har vi også en tradition for at være i finalen ved det her stævne. Jamen, det er fordi, at det er meget sjovt at komme ud og så møde de sponsorer, som der lægger nogle penge i klubben. Jeg synes, det er et rigtig godt arrangement, at vi måske kan give lidt tilbage til dem og ligesom at komme ud og møde dem. Fordi det er jo et eller andet sted dem, som der lægger penge i klubben, så er det så, at der er en eksistens. Nålem vinder to år i træk. Ja. Hvordan har du det med det i dag? Jeg har det meget fint med dig. De har jo også kæmpet som sindssyge, og de er helt fortjent for at vinde. Hvad er det for en oplevelse, har du oplevet det? Ja, en fantastisk god oplevelse. Det er altid god stemning herinde, når der er det her arrangement. Vi kommer igen næste år.